Så. Han går all in. Giv den helt arm. Fuld skrue, kom så. Kom og stop her. Stop helt deroppe. Sig til ham, så går du ud af røvhullet, hvis han hopper. Vi kommer ud af røvhullet. Eller hurtigt, hurtigt, Bolu. Kom så, der er 150, ja, der er ikke? Kom så, vis, hvad du er til foran 190 mennesker, inklusive os, der sidder her. Ej, det ser ud til ham, der er for tyndskid i dag, i hvert fald. Og han kan ikke få det ud, han har spist. Nej, kigge på, hvad folk. Der er ingen tvivl om, at din træning, det bliver til noget, hvis du spiser sådan hver dag. Så bliver han sgu da... Han er hulk. Han er allerede Arnold, se mig. Den der burger, det er 1 kilo kød plus brød og grøntsager. Så han render op i omkring de 1800-1900. Han er næsten 2 kilo. Hvad er det for et dårligt kig på den? Ja, et kvarter tilbage. Er ham med burgeren minder, så der har Esma, folk de støtter dig. Ja, det gør vi alle sammen, mand. Og Hulu, ikke der... Ja, det er klart. Alle folk de støtter, mand. Du skal spise. Kom så. 13 minutter. Ja, jeg kan mærke, jeg kan se på, om det går langsommere. Ja? Og det er simpelthen, at jeg tager en pizza. Hvad skal jeg spise? Jeg har bare lyst til at komme i gang endnu. Ja, Isef? Ja, han vinder 600 for at drikke 5 kaffe. Jeg tager 100 kroner for det. Der er en, der siger, at du kan sige det. Hvis jeg lige, du kan godt. Nej, jeg kan ikke. Hvis jeg vinder, så var der til at skrive. Hvis jeg vinder, så var der til at skrive. Jeg skal bare gå ind og skrive til ham, men han var god til at rige. Ja. Der er en, der har skrevet til en pige på Facebook, en vi går rundt med. Jeg vil kæmpe for Palæstina. Jeg vil befri Palæstina, hvis du vil gifte dig med mig. Ja. Skal du sige, jeg vil, hvis du vil gifte dig med mig, spiser jeg burgeren op. Kom så, vende de penge og offer på MobilePay. Nej, det var Kokyo, mand, der brændte din jakke. Brændte min jakke. Det er faktisk dine penge, der er i spil. Du skal bare sætte sammen, at jeg skal komme i gang. Okay, shut up! Lækker. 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 Hallo, var det ikke dig, der pressede dem til at komme her? Bare hygge. Hygge? Så sidste år, de siger, det er rigtig, der er Kokyo. Er det bare sidste? Ja, det kan jeg godt huske. Men indtil videre, stor respekt for dig, der kunne klare pizzaen i hvert fald. Meget af det. Og burgeren her. Ja, han kunne fandme spise meget, mand. De fleste, de kommer... Tre slice, det er meget i forhold til, der er nogen, de spiser, hvad? Halvanden slice, max. Det er fandme meget. Ja, du får ondt i maven, ja. Men er det derfor, vi siger altid, når du er færdig, om du har vundet eller ej, du skal kaste op. Du skal ikke skide, du skal kaste op. Ellers du får rigtig ondt i maven. Hvad? Jeg kaster ikke op. Nej, men derfor du får ikke ondt i maven. Hvis du kaster op, du har slet ikke ondt i maven. Er du faktisk lige meget med, hvor meget chili du spiser? Bare du spiser det chili. Ja, okay. Det er sindssygt. Det ætser igennem huden, mand. De bruger det... Tjek datum på folkene, Magdalena. De købte i går bare roligt. Der er kvittering på. De købte i går. Vil du se kvitteringen? Det er lidt bedre. 2018. Jeg spørger, hvorfor er det, der kom så bøger på bøger? Om lidt lægge de der øjne, så der har jeg aldrig. Jeg lader kun Michelle. Hey, man, er der til at trække af hende? Jeg ved ikke, der er de ude efter, det er din penge. Jeg spørger, hvorfor er det, der lader Kokyo straf? Du kan ikke give op. Det er første her. Ej, det er gået længere ned før. Det var helt op igen, ja. Kokyo bøger. Hvordan sidder helt deroppe? Shabab, vi skylder mig en tur til Brabant, hvis I ikke vinder. I fik mig til at komme hele vejen herud, ikke? Jeg er syg. Nå, Kokyo, du må ikke give op. Bare blive ved med at prøve. Ikke også?
Jeg ved ikke, om jeg kan sige det, du vil have den.